Nu skal I høre, der står en hel flok tudekiks nede på runddelen, og der står en masse presse, som rigtig gerne vil have, at vi går forbi deres demonstration. Fordi de vil gerne have de her billeder af de onde, det er os, og de gode, det er de andre. Og det synes vi ikke rigtigt, de skal have, så vi tager lige en tur rundt om runddelen, og så ud på Nørrebrogade og ned på Frokostplads.